er der fandme ikke mange, der er kommet til skole i dag. Det var også totalt sygt torsdagsfest i går. Altså, ja, så jeg var jo med, ikke? Og det var altså, det gik vildt for os, der kan jeg sige dig. Så var der drukspil, ikke? Og vi var i gang, og jeg er jo ny, ikke? Så jeg er måske ikke klar over alle reglerne og sådan noget. Så tænker jeg bare, okay, hvad gør jeg? Og så snaver jeg bare en, ikke? Og ja, altså, hvad fanden skal man ellers gøre, ikke? Og Ja. Ej, så du Christian, han danser på bordet? ja, ej, ja, men jeg så det godt. Ja, og en pole danser bare, og det var bare, jeg tænker bare, det bord, kunne det holde til det? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det kunne. Ej, overhovedet ikke. Nej. Men det er mega nice alligevel. Ej, han er så sej til det. Ja, men altså, jeg kommer også så gående op til festen der, du ved, og er klar i partytøjet og sådan noget, og så skal jeg bare det klammeste. Katrine, hun hænger bare ud af vinduet og brækker sig for groft ud over det hele. Ja, altså, jeg kunne lige se mig selv gå ind i den store der, men så sidder jeg Hej, Simone ved siden af. Ja, hun hang jo en takt længere over, og der, så var det ellers bare. Ja, men de er så altså. stive, mand. Det er de bare, de kan overhovedet ikke styre det. Ej, okay! Ja, Ja, Gucci. Ja, nam dan stara kamara. Så det pappa baksam. Ja, tola bara stara. Så gamma bara. Ja. Så, un momento. Ja. Come on, den solen stiger. Ja. Nej. Come on, Steo. Manna. Mamma. Ja, was stark gekomen is die. Oh, ja, die Jutta, ja. Må gå du så. Suuresti! Oh, God!